Jeg har spist her og sovet her, jeg har brugt køkkenet, og jeg har virkelig haft tid til at studere detaljerne og gå i dybden. Og så kommer det store spørgsmål. Vil jeg bo her? Ja! Yeah. Jeg har boet her et halvt år, og nu er jeg næsten ved at være på plads, så jeg vil faktisk gerne blive ved med at bo her. Vi er i mit skab, som er det eneste, jeg ikke har gjort noget ved den her lejlighed. Den her, den har jeg to af. Den her, den har jeg 1, 2, 3 af. Og det kan man jo undre sig over, men det er simpelthen for, hvis jeg er ude og arbejde og lave tv, og vi optager noget over flere dage, så kan det være, at det skal klippe sammen til at se ud som om det er samme dag. Og når jeg har måske været i gang i 12 timer, så har jeg bare lyst til næste dag at få rent og frisk tøj på. Altså hvis jeg skal sætte en beskrivelse på, hvad det er for noget tøj, jeg falder for, så er det måske også altså, en kunsthåndværkerdame. Det er sådan en kvinde med en stor arvehalskæde og en stor sølvring og svunget noget silkeklud. Gerne sådan shibori eller batikfarvet. Og det er måske ikke sådan lige det, man ser konkret, men det er lidt den der følelse af, at materialet og tyngden er der. Mange prints og også gerne farver. De fleste ting, jeg har, er faktisk silke, fordi det sådan fungerer meget godt at have på over en lang dag. Jeg kan virkelig også godt lide, når hver enkelt stykke tøj ligesom har et specielt print, eller en materiale, eller tekstur. Og sådan det. Jeg synes, det bliver mere historiefortællende og mere sit eget, når det ikke bare er en sort stangvare. Arkitekter, altså man siger jo, at arkitekter som regel klæder sig sort, altså helt sådan højhalset, sort og et sort brillestel. Det er måske ved at være en skrøne, altså jeg synes, det er blevet lidt op nu. Nu ser jeg mange arkitekter f.eks. bruge grå eller indigo. I løbet af en uge, der skal jeg på optagelse og have møder med kunder og være på kontoret og være på legeplads og sådan noget. Der skal helst have tøj, der lidt kan det hele. Og der må jeg sige, at jeg slider bare mit tøj ned. Det er ikke sådan noget med, at jeg skifter tøj, fordi det ene skal være fint, og det andet skal være værdigt. Jeg kører det bare i bund. Et godt sæt på sådan en silkesæt her, så har jeg ligesom tøj nok på i hvert fald. Og hvis nu man lige skal noget senere, så kan jeg tage et smykke på, lige dresse lidt op og en høj sko. Og ellers så fungerer det også med en god sneaker. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har haft på i forskellige tv-programmer, fordi jeg låner også meget af mit tøj, netop for at bruge det på arbejde. Men på et tidspunkt, der lavede jeg et program på TV2, der hed Drømmeværelset, der var sådan noget børne-ungdoms-tv. Og i de der år, der havde jeg sådan nogle højhælede, lilla ruskinstøvletter. Altså Prince kunne have ejet de her sko. Og jeg fik, det ved jeg ikke, 50, 70, 100 mails om de her støvler, bare fordi jeg havde dem på tv. Så det er ikke sådan, det går ikke helt ubemærket hen altid. Og når jeg vælger tøj ud, så skal det være noget, der bare taler til mig. Jeg tænker aldrig på, om det matcher til noget, jeg har. Det skal bare være noget i sig selv. Jeg er ikke så knyttet til ting. Altså hverken tøj eller møbler. Det er jo bare ting. Og der er ikke noget, der ikke kan erstattes af noget andet. Sådan har jeg det faktisk. Der er nogle smykker, jeg har fået gennem mit liv, som jeg er glad for. Og som jeg ikke vil skille mig af med. Og et af dem er, at jeg har givet mig selv. Fordi jeg synes, jeg var så sej at have fået et barn, og det er den her ørering, Katrine Christensen har lavet, den er jeg rigtig glad for. Jo, altså jeg er jo fuldstændig gennemsnitlig Indre Frederiksberg, øko-kreaklasse-type.